Vi er backstage på Train, hvor vi skal spille i aften her i Aarhus. Vi spillede i Skive i går, og og det glemte vi at lave video om, undskyld. Det glemte vi. Det var Tobias' skyld. Kan du sige undskyld, Tobias? Det var ikke min skyld, men jeg var måske... Det var Tobias' skyld, og det er klart, det får nogle konsekvenser for hans rolle i bandet. Der er ved at blive lavet lyd nedenunder, så det kan vi lige tage ned og kigge på. Vi har sådan en trommeslager med, der er med i sådan et kommunalt projekt, hvor han får lov til at komme med her. Han sidder og laver lyd, så det går vi lige ned og kigger på. Ja, han ligner næsten en rigtig trommeslager, ikke? Tænk hele sættet i gang med. Ja. Det er Lasse, der laver lyd. Spiller der meget godt i forhold til han synes du? Altså, i forhold til han ikke sådan en rigtig trommeslager. Ja, Jesper. Ja. Jesper. Thomsen. Hvad hedder han? Han spiller godt. Hvad hedder han? Jesper ham der noget? Ja. Og Jesper Lind, han spiller også godt. Okay. Hvad hedder Jesper Rydgaard, spiller også godt. Jesper. Peter. Jesper. Åh, det er meget 80'er. Det er meget 80'er. Ja, det er meget 80'er. Hvad siger du til det, Sverre? Har du en god? Ja, du er god, jeg har ikke finde sådan. Er du kompatibel i dag, eller? Nej, jeg er selvfølgelig ikke kompatibel. Skal der dessert? Nej, det er lidt. Vi ses. Der er for mange grønne.